Vi er i dag taget til det smukke Vedbæk i Nordsjælland. I første række, lige ud til havet, bor et ægtepar, som aldrig har fået det optimale ud af deres åbne pejs. Besværlig optænding og røg i stuen var blot nogle af de udfordringer, parret oplevede. Tobias ved Københavns Pejsecenter blev derfor kontaktet, for nu skulle problemet løses en gang for alle, så de kan nyde pejsen i de kolde vintermåneder. Tobias var hurtig til at spotte, at netop dette ildsted aldrig vil fungere perfekt uden en røgsuger. Udfordringerne her har været, at vi har en stor pejs, der er åben på tre sider. Og når så der er en kort skorsten, og samtidig ligger for nogle lidt hårde vejrforhold herude til vandet, som vi har bag os, så er skorstenstrækket ikke altid optimalt, og det er heller ikke altid ens. Røgsugeren blev installeret i løbet af en formiddag, og straks herefter fungerede pejsen uden gener for ægteparret. Røgsugeren blev leveret med en X-Sense styring for at give kunden den bedste oplevelse. Vi valgte en ExoDraft røgsuger her, og vi startede faktisk med at sætte en prøvesuger på op på toppen, og det fandt ud af, at det løste deres problem. Nu har de så fået en ExoDraft røgsuger her med en X-Sense styring, så de også kan skrue ned, så det lydproblem, der var før med den suger, der hele tiden kører på max, det er her heller ikke mere. Nu kan pejsen benyttes uden, at hele stuen bliver fyldt med røg, så der er atter dømt indendørs hygge i de kolde vintermåneder for både ægteparret og hunden Boris. En røgsuger fra ExoDraft sikrer, at trækket i skorstenen altid er perfekt, og det betyder ubekymret brændeovnshygge og CO2-neutral varme i hjemmet. Klik ind på exodraft-røgsuger.dk og find en forhandler tæt på dig.